Ole, din umiddelbare kommentar til fra Mamas deltagelse i årets Viasat Cup? Jeg synes vi har leveret en flot præstation. Jeg synes egentlig, vi alle tre kampe godt kan sige bagefter, at vi havde fortjent bedre. Vi er lidt uheldige. Vi rammer overliggeren to gange i to første kampe, og i den sidste kamp brænder vi et par store muligheder. Og så kommer vi ikke videre på grund af et enkelt måls forskel i forhold til Brøndby. Men jeg synes, vi fik vist os flot frem, og med lidt held, så var vi også kommet videre til en semifinal, men sådan skulle det ikke være. Kan man bruge sin stævn til noget som helst? Ja, men det er klart nu, der er lang tid til, vi skal spille den første turneringskamp. Det er indendørs, det er ikke udendørs osv., men spillerne har, hvad skal man sige, fået en god oplevelse, og der har også fået en fornemmelse af, at større forskellen ikke på os og på Superligaen, hvertfald ikke, når vi snakker indendørs fodbold. Så på den måde har det forhåbentlig givet lidt humør og givet lidt selvtillid, som man kan tage videre ind i en mørk opstart. Nu har du været i gang trods alt et stykke tid, selvom det er officielt hed 1. januar. Så hvad kommer der til at ske for dig her de kommende måneder frem mod sæsonstart? Nå, men det er klart, nu er fokus selvfølgelig meget. Fokus inden jul var selvfølgelig meget på ligesom at få lavet de nødvendige aftaler med spillerne, så vi var, hvad skal man sige, havde en trup, vi kunne starte op på, og der er vi kommet på plads. Så nu handler det selvfølgelig om at videreudvikle meget af det arbejde, som blev sat i gang i efteråret. Vi skal videreudvikle holdet, videreudvikle truppen, og det er både mentalt og taktisk og fysisk, skal der selvfølgelig bygges en masse ting på. Så det er jo den proces, vi går ind i nu, og så må vi så se, om truppen yderligere skal forstærkes hen over de næste par måneder. Det kunne man da godt forestille sig, men som det ser ud lige nu, er jeg godt tilfreds. Og det virker til, at alt virker til at være, som det skal være frem mod sæsonstart? Jamen, jeg synes lige nu, er der fin harmoni, ikke? Altså det, at vi kan, hvad skal man sige, bevare den her kontinuitet, have de samme spillere med, som har leveret så godt her i efteråret, det synes jeg er utroligt positivt. Det er et godt sted at starte. Og så er der selvfølgelig bare en masse ting, som skal videreudvikles på holdet, hvis det er, vi vil op og spille mere om en oprykning, og det vil vi selvfølgelig gerne.